Jeg hedder Julie Agnete Wang, og jeg er skuespiller. Og ud over den forestilling, jeg selv spiller på Copenhagen Stage, som hedder Diktatoren her på Nørrebro Teater, som jeg jo selvfølgelig vil anbefale alle, der ikke har set den endnu, gå ind og se den. Jeg synes selv, den er ret fed. Så skal jeg lige anbefale tre gode forestillinger, som jeg selv ser meget frem til at få set. Og den ene, jeg skal anbefale, det er Rocky på Husets Teater, Tue Berings forestilling, som Morten Wojan spiller. En monolog. Det er en time og 45 lang monolog uden pause. Det betyder rigtig meget for mig. At det så også er en legendarisk film, som der bliver transformeret om i noget, jeg ikke rigtig kan begribe, hvad er. Men der er en masse blod på alle videoerne. Synes jeg allerede der er lidt spændende. Så den skal jeg ind og se. Og så vil jeg også anbefale Manning er fri på Mungo Park. Den spiller på Betty Nansen Teateret. Og det er også en kort, dejlig forestilling. Også en monolog. Også med en mand. Mærkeligt nok. Det er jo også godt. Og så især Anders Butte. Jeg synes, han er dygtig. Rigtig dygtig. Og den historie med Chelsea Manning og hele den whistleblower-skandale, der var i forbindelse med. Og så oven i købet noget transkønnethed. Altså det var så mærkeligt absurd en historie, at jeg var meget, meget interesseret dengang det foregik. I hvert fald så er jeg spændt på at se den forestilling. Jeg har hørt rigtig meget godt om den. Og den sidste forestilling, jeg vil anbefale, og som jeg også selv gerne vil se, det er De Små Synger inde på Det Kongelige Teater med Christoffer Fabricius og Johanne Louise Schmidt. Og jeg synes lige præcis, de to har en fuldstændig fantastisk kemi, som er sjældent set på en teaterscene. Så den vil jeg anbefale andre også at gå ind og se.